Godmorgen, folkens. Okay, jeg tager lige sådan en her sugetablet, fordi min hals, I går, den har seriøst været helt fucked i så mange dage. Men jeg tænker, at i dag, der vil jeg lave en lille hyggevlog. Det første, jeg lige gør i dag, det er altså lige, at jeg skal rydde lidt op, fordi det ser ikke for godt ud, det her. Så jeg har lige ryddet en lille smule op, men så har jeg lige taget nogle af mine planter herover, fordi at de kan ikke tåle at være i direkte sollys, og det er sådan her om morgenen, at der er sol inde på mit værelse. Så dem her var lige sat herhen, indtil at solen går væk, og der går en time eller sådan noget. Og ja, nu tænker jeg lige, at jeg også lige får lavet min seng, og så efter det, så går vi ud og laver skincare. Godmorgen, Jesu. Skal vi ud? Ja, yeah, godmorgen. Min hals, den er seriøst. Det er en jeg fik huller i ørerne i går, så jeg tænker lige, at dem skal have renset, fordi jeg håber seriøst ikke, at jeg får betalt sig, fordi de andre her, dem fik jeg for 10 uger siden, eller sådan noget, I don't really know. Og der er ikke gået betalelse i, så nu håber jeg, at vi kører den clean, og der ikke sker noget med dem her. Fordi så kan jeg om 6 uger komme ned og få endnu et hul. I går, der snakkede mig og Holly om at få en navlepiercing. Og det gad hun nemlig også godt, så vi tænkte på et tidspunkt, der gad jeg også godt at have nogle flere herovre på løgerne. Så jeg skal ned og have dem, så kunne vi måske også gå ned og få en navlepiercing. De forskellige stationer, arbejdsvenner og veninder. Ja, der er set altså for sig, at hvis jeg sådan skulle have et drømmescenarie om mig selv i fremtiden, ikke? Uanset hvor fanden det er, uagtet om al din bekymring om dinker og tror du er, når du er sammen med en kæreste. Det er, ja, det er sgu meget andre mennesker. Ja. Det der så var sammen med vennerne og deres, men det har da taget mange år, altså, og vi har været venner i mange år. Så inden jeg går ud og spiser morgenmad, der tænker jeg lige, at jeg vil have et andet outfit på, og jeg tror egentlig bare, at jeg tager den her mega søde kjole på, som jeg købte i går i en genbrugsbutik, og den er lavet af sådan noget sjovt, sådan håndklæde-agtig materiale. Jeg synes bare, den var fucking sej. Så jeg tænker, at jeg tager den på. 3, 2, 1. Okay. Virkede det? Løgpisse. Så jeg lige sat mig udenfor med min morgenmad, og så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil sidde og høre lidt Sweet Boys podcast. Der er noget kop. Altså lige før, der var den herover, og den styrtede bare herover. Jeg tænkte bare, du bliver angrebet. Men nu skynder den sig derind. Det var super. Der er så, så mange edderkopper over i det her hjørne, der de ligesom holder til. Kom herover. Kom over til Emily. Eller æd edderkoppen. Ja, kom ind og æd den. Så jeg er blevet færdig med min morgenmad, og nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil sætte mig til at redigere lidt. Og det her det er egentlig ikke en video til YouTube, det er en sådan familievlog, som jeg lavede fra Thailand, så den er en lille smule længere. Man kan se, den er 45 minutter indtil videre, så det er bare sådan, ligesom de vlogs, jeg har lavet hernede, dem har jeg ligesom klippet sammen til en, og så er der også nogle ekstra klip og sådan noget. Og så skal vi egentlig bare vise den til min mormor, morfar, farmor, farfar. Det plejer vi altid at gøre. Det plejer dog ikke at være mig, der laver videoen, men det er mig, der laver den i år. Så klokken den er ved at være lidt i 12, og jeg er på vej over til min mors arbejde for at hente hende. Og så bagefter det, så går vi så herover i Netto. og så tænker jeg, at jeg skal handle lidt ind til at lave nogle jordbær og dyppe dem i chokolade. Det gad jeg så godt at lave i dag. Så det tænker jeg, at jeg vil over at købe, og jeg ved ikke rigtig, om hun egentlig skal have noget. Men det er i hvert fald status lige nu. Og jeg har bare mine fabulous crocs på. Thank you.
Nu skal vi bare få noget. The perfect one. Hvis der er noget, jeg ikke er god til, så er det at finde ud af, hvad... Er det den, er den, så den her, jeg kunne købe ud? Nej, den er muggen. Den ser bare ikke cool ud. Tøj her, jeg lige skal have ind i mit skab, men jeg har lige fået noget frokost, og så tænker jeg, at jeg går ud og laver nogle jordbær og dypper dem i chokolade, og så har jeg også tænkt mig at lave sådan nogle snickersdadler. De smager seriøst så godt. Jeg har prøvet at lave dem en gang før, og det smager egentlig bare sådan lidt en sund version af Snickers, og jeg vil faktisk sige, at jeg sådan synes, det smager bedre end Snickers. Så det tænker jeg, at vi går ud og lave, sådan, så jeg kan få det i aften, fordi det skal jo lige i køleren. Så imens det her chokolade det smelter, så tænker jeg lige, at vi kan forberede dadlerne. Ej, hvor ser det flot ud. Look at this. Det næste jeg skal gøre, det er, at jeg tager noget peanut butter, og så putter jeg så det indeni, og så putter jeg også lige et par peanuts indeni. Ej, den skal lige rystes. Så nu er mine Snickers dadler færdige, så nu skal de egentlig bare ind i køleren, og så laver vi vores jordbær. Lige nu der sidder jeg egentlig bare ude i haven og redigerer lidt af den her video, og så har jeg lige taget mig et glas af sådan noget vindrue aloe vera noget. Jeg har ikke smagt den her, så det bliver ret spændende at smage den. Men nu vil jeg egentlig bare sætte mig til og redigere lidt videre. Ligger Basse der med sin lille bold. Er du klar? Er du klar? Så jeg har lige taget en skål med nogle af mine chokolader, som jeg lavede, og nu vil jeg egentlig bare til at se noget Netflix. Jeg tænker, jeg vil se Divergent, som jeg har set sådan allerede 4 gange før eller sådan noget. Men det er sådan, når man ved, en film er god, så hvorfor ikke se den i stedet for at se en, som man ikke ved, om er god? De plejer at have den. Ej, har de den ikke længere? Ej, har de den ikke længere? Hvad, de plejer sgu da at have den? Vi legit havde ikke Netflix, så jeg plagede min far om vi kunne få det, så jeg kunne se den. Og nu har de det ikke. Seriøst, hvor heldig kan man lige være. Min mor kom lige ind og sagde, at her klokken
5 minutter i 10, der kommer Divergent på DR1. Så det tænker jeg vil se, det om 3 minutter. Så jeg sidder egentlig bare og venter på, at klokken bliver 5 minutter i, så jeg kan se Divergent. Oh my god, I'm so happy right now. Det eneste, der er nederen ved at se det på DR1, er, at underteksterne, de er fucking store. Altså, de fylder hele her op til. Det er så irriterende. Like, come on, go away. Det er fint nok, når det kun er én, men når det er så en lang sætning, det der, det er fucking irriterende. Klokken, den er ved at være 12:30, og jeg fik set Divergent færdig, og nu er jeg egentlig bare i gang med at gøre klar til seng. Jeg har lige været ude og børste tænder, og så har jeg også lige taget nogle piller på min hals, fordi den bliver søgt ved med at være så træls. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg lige vil ligge med min telefon, bare lige sådan en kvarter eller sådan noget, og så går jeg i seng.